Det bedste jeg oplevede i dag. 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 Skal vi hun i fredag stod og kiggede ud af vinduet. Og så siger hun, der er en veninde, der går ind i skraldøen, og det skulle jeg hen og se. Det bedste, jeg har oplevet i dag, det er, at min kæreste, hun elsker mig stadigvæk. Det bedste jeg oplevede i dag, det er at min kæreste hun elsker mig stadigvæk. Det bedste jeg oplevede i dag, kæreste hun elsker mig stadigvæk. Gå væk, siger hun. Så går jeg væk, men samtidig med så drejer hun sig rundt og får armen i klem, og ørepinden går ind og ødelægger trommehinden. Kæreste, hun elsker mig stadigvæk. Det bedste, jeg oplevede i dag, det er, at min kæreste, hun elsker mig stadigvæk. Nå, så god prøve til hende.